Det udvidede økonomiske kredsløb. Det økonomiske kredsløb viser, hvordan pengene skifter hænder mellem de forskellige hovedsektorer. Det økonomiske kredsløb viser også, hvordan penge løber den ene vej, og tjenester og arbejdskraft så netop løber retur. Vi starter med at se på den offentlige sektor. Den offentlige sektor er alle de institutioner og organisationer, som udfører arbejdskraft og tjenesteydelser til de øvrige hovedsektorer i det økonomiske kredsløb. Den offentlige sektor betaler indkomstoverførsler samt løn til husholdningerne i form af dagpenge, SU osv. Den offentlige sektor har også opsparinger i den finansielle sektor. Det offentlige giver tjenesteydelser subsidier, hvilket er et tilskud fra det offentlige til reduktion af salgsprisen for en vare, samt vareindkøb og erhvervsstøtte til virksomhederne i form af f.eks. skolebøger, ting til sygehuse, som er i form af apparaturer osv. Vi ser nu på den finansielle sektor. Den finansielle sektor består af banker og kreditforeninger, som netop låner penge ud til de øvrige i det økonomiske kredsløb. Pengene kommer ofte fra opsparing fra det offentlige. Den finansielle sektor betaler lån fra det offentlige. Den finansielle sektor betaler lån fra husholdningerne. Og den finansielle sektor betaler lån til virksomhederne. Vi ser nu lidt på husholdningerne. En husholdning består i en enkelt person eller en familie. Husholdningerne betaler skatter og afgifter til det offentlige, som følge af den løn, det offentlige giver til husholdningerne. Husholdningerne har ligesom det offentlige opsparinger i den finansielle sektor. Husholdningerne betaler via privatforbrug til virksomhederne i form af de varer, husholdningerne køber, som virksomhederne netop har produceret. Husholdningerne betaler også import af forbrugsvarer til udlandet, netop fordi husholdningerne køber disse varer. Vi ser nu lidt på virksomhederne. En virksomhed producerer noget, der kan bruges og derfor efterspørges af forbrugerne. Virksomhederne betaler ligesom husholdningerne også skatter til det offentlige i form af selskabsskatter og ejendomsskatter. Virksomhederne har ligesom både det offentlige og husholdningerne også opsparinger i den finansielle sektor. Virksomhederne betaler løn til medarbejderne, altså husholdningerne. Virksomhederne betaler også import af råvarer og maskiner til udlandet. Herefter ser vi lidt på udlandet. Udlandet består i alle de virksomheder og enkeltpersoner, vi handler med uden for Danmarks grænser. Udlandet eksporterer til virksomhederne på baggrund af den import udlandet modtager af både husholdningerne samt virksomhederne. Vi har nu med det økonomiske kredsløb påvist, hvordan pengestrømme forløber. En ændring i blot en af de 5 hovedsektorer vil påvirke hele kredsløbet. Og det er også her gjort tydeligt, at hvad der er en udgift for den ene part, altid vil være en indtægt for den anden part.